Jeg synes altid, det har været interessant at prøve at udfordre teatret. Jeg synes, teater er noget af det mest fantastiske at arbejde med, fordi at det i princippet er grænseløst. Vi kan blive ved med at undersøge. Jeg har i hvert fald ikke selv fundet nogen grænse for det. Og jeg kan mærke, at jeg bliver selv udfordret, når der er nogen, der siger, at det kan man ikke. Så har jeg lyst til at udfordre det standpunkt.